Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Omega Ruby. Vi er simpelthen lige uden foran Elite Four i det her spil. Og som altid, tusind tak fordi I ser med. Efterlad likes, efterlad alt mulig kærlighed nede i kommentarfeltet. Og fortæl mig, om jeg gør det godt, om I kan lide mine serier, fordi det er faktisk ret hyggeligt at lave. Det tager mig noget tid at overkomme min sådan lidt, jeg ved ikke om det er kamerafrygt om at sidde alene og spille spil. Jeg har tit lavet serier sammen med andre, men det her, de her Pokémon-serier er mine første alene, sådan rigtigt. Og jeg synes, jeg klarer det godt. I må lige fortælle mig. Okay, vores hold... Ups, det var slet ikke det, jeg skulle. Vores hold består, som sagt, af Thomas 2, Groudon, Blastoise, Morten Münster Pokémon, IQ Miller Pokémon og Jan. Vi er ikke sådan en frygtelig høj level, vil jeg gerne sige med mange af dem. Jeg har stokket op på alt, hvad jeg overhovedet kan stokke op på, og jeg regner med, at vi i hvert fald kan give et rimelig voldsomt forsøg her første gang. Hvis vi klarer det, så bliver jeg ret glad. Men lad os nu se. Du hørte dørene lukke sig. Det her, jeg mener, man kan se på det her område før, hvad det er for en slags træner, man skal kæmpe mod. Og jeg mener, at det her, det ligner ild. Så vi kører lige Blastoise på her. Blastoise er klar. Blastoise er sygt klar. Nu er jeg ikke sikker på, at det er rigtigt. Men det kunne virkelig godt ligne ild, det her. Eller er det jord? Lige meget hvad, så Blastoise god, hvis det er... Hvad end det er ild eller jord, så er Blastoise klar til det her. Det er også sjovt nok, fordi Elite Four er bare det bedste sted at levele op, synes jeg. Hvis at, selv hvis jeg taber her, så har vi forhåbentlig fået en masse experience. Han ligner en ildgud, gør han ikke det? Hvad hedder du, mester? Hedder du noget med Blaze? Kun du hedder det. Velkommen, Challenger. Jeg hedder Sydney af Elite Four. Okay, han hedder Sydney. Okay. Der er varmt i Sydney i Australien, så det kunne... Ej, jeg ved det ikke. Det kan godt være, det er jord. Jeg kan godt lide det look, du giver mig. Jeg tror, det her det vil blive en god match. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Okay. Lad os komme i gang med den kamp, jeg godt kan lide, som kun vil ske her i Pokémon Ligaen. Okay, mester. Musikken. Ja. Yeah. Elite Four. Den første gut. Hvad kan du? Elite Four Sydney, Mighty Hyena. Okay, hvad level er den? Jeg skal lige se, hvad level den er i forhold til mine Pokémon. Og så synes jeg, at man kan få sådan et øjebliksbillede af, om jeg er langt... Ej, level 50. Det burde være muligt. Mega Evolution. Det kunne være, at på det første angreb skal jeg måske i stedet for at bruge Waterfall, fordi så har jeg en mulighed for at flinche. Og surf, ja, det tror jeg, fremover så skal jeg ikke bruge det her som det første angreb. Kun hvis jeg regner med, at jeg kan, måske kan one-shot den. Det regner jeg ikke med, at jeg kan med den her nemlig. Det kunne jeg så. Ja nok, så var surf nok det rigtige valg. Okay, hvad kaster du så frem? Sniftree. Hvad er de her for nogle Pokémon? Jeg ved det ikke. Det er en stor fejl, det her, Jørgen. Det er en stor fejl. Jeg prøver lige en surf. Jeg tror slet ikke, det er godt, det her. Nej. Flinch og quick... Okay, så skifter vi... Vi skifter til Groudon her. Jeg tror, den her, den er... Hvad er den? Græs? Hvad er den? Græs? Hvad? Et eller andet. Okay, Groudon. Altså, jeg har set dig gå ned i hvert fald, så jeg stoler ikke 100p på dig. Du kan godt få tæsk i hvert fald. Det er så lidt land. Det er ret sejt, det der. Leaf Blade. Åh, jeg er ground. Det går nas. Gør det ikke det? What? Okay, Lava Plume. Jeg håber, jeg har ret. Den bruger... Den er fem hurtig, den der. Ah, Groudon. Oh, nas. Det er staves Groudon. Nej, det gør ikke. Nej, det gør det ikke. Det gør det faktisk ikke. Sharpedo. Okay, fair nok. Den kan Morten få lov til at lege med, den der. Jeg tror ikke, Jan... jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal bruge Jan. Ikke mod Sharpedo.
eller hvad? Jeg tror ikke, Jan er nok den dårligste Pokémon, vi har på holdet lige nu. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hold op, det går nas. Går godt. Det går godt lige nu. Jeg ved også lige, hvad for nogle Pokémon der er. Hvad er den næste Pokémon? Har han flere egentlig? Okay, Blastoise level 52. Absol, det er den der mærkelige Pokémon, jeg bare ikke kan huske, hvad jeg har. Det er en Dark-type Pokémon. Jeg ved ikke, hvad der er godt. Hvad, kan Morten ikke tage ham med ud? Jeg håber, jeg har nok potions. Altså, jeg håber virkelig, jeg har nok potions. Leaf Blade. Okay, Critical. Oh, jeg er heldig. Godt, Morten. Godt spillet. Gylden, det der. Karakteren. Det kunne godt være en græs-Pokémon. Det ved jeg ikke, hvad det er. Det lyder som om, det er en kaktus. Så jeg gætter på græs. Groundon kommer ud. Karakteren. Det er en kaktus. Hvor er det godt ramt. Vi gætter på, at vi er gode mod den. Jeg kunne også godt forestille mig, at det er en god mod os. Lavaplume. Sådan. Den første har vi klaret godt. Men det er, den første siger jeg ikke så meget, vel? Det synes jeg ikke. City. Han tabte, men han synes, det var fint nok, fordi han havde det sjovt. Fair nok. Nå. Hør efter, hvad den her taber har at sige. Du har, hvad der skal til for at gå langt. Tag en videre til næste rum og se, hvad du kan gøre. Okay. Har vi nogle Pokémoner, som ikke er... Groundon kunne godt lige bruge en lille Restore. Vi har... Hvor mange Hyper Potions har vi? Vi har Max Potions 11. Jeg synes ikke, vi har så meget heal, som jeg faktisk gerne vil have. Så vi skal nok ikke spille den. Okay, vi finder lige ud af, hvad det er, der... Når vi kommer herud, så kan vi som regel se, hvad det var, som har... Er det her græs? Er det her græs? Eller er det psychic? Er det spøgelser, eller... Vi prøver lige Groudon først. Groudon kan i hvert fald tage et slag, hvis det er. Det her, det kunne godt være... Det kunne godt være spøgelser. Det er spøgelser, det her. Det er sygt meget spøgelser, er det ikke det? Er vi ikke enige om, at det er okay? Det her, det er sygt meget spøgelser. Okay. Så er det ikke Groudon, vi tager. Vi skifter lige til... Vi skifter til Thomas. Burde jeg heal helt op? Det ved jeg sgu ikke. Vi prøver lige at køre en til. Det kan godt være, at det her bider mig bagfra. Hvad så, dame? Har du spøgelser? Har du spøgelser? Er det gespenster? Ha. Jeg hedder Phoebe. Hun har spøgelser, det er jeg sikker på. Phoebe, det lyder som et navn, der har noget med spøgelser at gøre. Jeg trænede på Mount Pyre, og mens jeg trænede, så fik jeg muligheden for at kommunikere med spøgelses-pokémoner. Det er mega meget spøgelser. Kom så. Det bånd, jeg har med mine pokémoner, er mega stramt. Kom, så vil jeg se, om jeg kan lave sindssygt skade sammen med mine pokémoner på dig, tror jeg. Kan du noget af den stil? Okay, dame. Nummer 2. Kan I ikke huske, at der er sikkert også en femte her. Der er Elite Four, og så er der en anden ekstra. Der er Dusclops. Det er udviklingen af den, jeg talte om for lang tid siden. Det er den, jeg kunne fange op i det der tårn. Okay. Okay, Mega Evolve og Send Headbutt prøver jeg. Jeg har ikke lyst til at bruge den anden. Den skal bruges i sidste kamp, måske. Lad os lige se her. Send Headbutt, jeg ved ikke, om det one-shotter den. Det kan godt være, at vi ikke gør det. Det er overhovedet ikke effektivt. Men det er den flinchede eddermame. Ved du hvad, så prøver vi lige Lester Purge, fordi jeg har måske en chance for at slå den ud på et slag. Okay, er vi ikke super? Vi er åbenbart ikke super effektive. Det troede jeg ville være. Hvorfor er vi ikke det? Sableye.
Sableye, er du også is, Sableye? Er du det? Hvorfor kan jeg ikke huske de her typer? Okay. Groundon skal nok lave et eller andet. Dark is? Nej. Ved det ikke. Det kan også være, at vi bare skal bruge Earthquake, fordi Earthquake gør nallepalle. Og Earthquake er sådan noget, der kan slå en ud på ét slag, hvis man er rigtig heldig. Lige meget om man er ikke er effektiv, eller er, eller whatever. Kør en Earthquake. Fake out. Hvad gør du? Okay, fedt. Så venter vi en runde. Smukt. Godt, Groudon. Vi skal bare have alt det XP, vi kan. Vi skal bare have Thomas op til de her level 50, så de kan ramme nogen. Banette. Hvad er det for en Pokémon? Kunne det være noget med... Jeg prøver lige at blive her. Den ser godt nok mærkelig ud. Jeg ved heller ikke helt, hvorfor jeg bruger ild. Jeg skal bare lige se, hvad... Okay, Groudon. Okay. Det er ret godt, vi fangede dig, var. Psykopat-Pokémon. Close Combat. Forkert, hvad gør Close Combat? Den gør af 120. Okay, man trader noget angreb for... Igen, jeg kan ikke... Smelling Souls. Jeg tror, det kunne være et ret godt angreb, det der. Close Combat gør simpelthen det... Endnu en banet. Okay, Close Combat gør det, at IQ kan give sygt meget skade, men mister rimelig meget ved at gøre det. Han mister sådan ret mange... Både Special Attack og Special Defense, tror jeg. Altså... Jeg lader lige Groudon stå herop. Det er jeg ikke for stolt til. Bare lade ham blive pumpe her. Dusk Noir. Nej, vi lader Groudon bare lige pumpe her. Han skal bare lige... Pressure. Jeg kører lige en Lavaplume. Jeg tror måske, den er flyvende. Er den det? Det ser mærkeligt ud i hvert fald. Hex. Hvad gør det? Ikke Confusion. Confusion er nederen. Det var ikke det, den gjorde. Okay. En Lavapune igen. Okay, den klarer vi også. Nu har vi også brugt ret mange angreb med vores Groudon, så jeg skal nok bruge Ether på ham for den sidste kamp i hvert fald. Rain Dance. Det gør min angreb bedre. Ja. Rain Dance gør i 5 runder, så er vandangreb bedre. Men jeg har for det første, så har jeg næsten ikke noget plads til at lære noget nyt. Fordi at Blastoise har 3 HM-angreb, så... hun tabte. Det gik bedre, men det var også lidt cheap, fordi jeg bare brugte Kyogre. Der er i hvert fald et stærkt bånd mellem dig og dine Pokémon også. Og jeg... Det gik ikke helt op for mig, men det var helt naturligt, at jeg tabte. Jeg håber, at du vil komme langt, og at dit bånd vil få dig længere frem. Bare tag det videre til næste rum. Okay, så gør vi det. Hvad har vi her? Nej, det er is, så vi skal bruge Kyogre igen. Okay. Jeg tror, vi bliver nødt til at... Vi bliver nødt til at restore ham. Han skal være helt klar. Hvor mange ethers har vi? Vi har en max ether, som vi har en af. Hvor mange ethers har vi ellers? Vi har ikke noget som helst. Altså, vi har en ether, og den skal vi bruge på ham i hvert fald, hvis vi løber tør for det. PP. All moves. Okay, vi har 2 max elixir også. Det kommer vi nok til at skulle bruge. Okay. Det her, det er godt nok. Jeg er bange for, at vi løber tør for angreb. Kan I høre det? Det er faktisk lidt pres over. Lidt pres i over. Det her, det er en is-ting. Og is... er måske godt mod ground. Det kan jeg bare ikke huske. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan virkelig ikke huske det. Er is godt mod ground? Vand er i hvert fald godt mod ground, men er is? De der fireplumes der, de kommer til at gøre nas i hvert fald. Kom så. Hvad har vi mere, der godt mod is? Jeg tror kun... Det kan godt være fighting er godt mod is. Det er jeg ikke helt sikker på. Hvad siger damen til os?
Velkommen, mit navn er Glacia, og jeg er kommet helt fra Hoen, så for at jeg er taget langt væk fra Hoen for at blive god til is-pokémoner. Med alt hvad jeg har set, det er svage trænere og deres pokémoner. Hold da op. Så hun håber på, hun kan få en vild kamp her, eller hvad? Jeg tvivler på, hvad det er, du vil vise mig. Eller jeg håber på at se, hvad du vil vise mig. Sikke en... hvor ville det være rart, hvis den, der udfordrer mig, var en seriøs modstander? Fred? Okay, jeg håber ikke, hun tæsker mig, fordi hun har simpelthen så meget snask i munden hende, at vi skal tæske hende. Glacia, hvad har du? Glalile? Okay, den ser uhyggelig ud. Hun har 5 Pokémons. Ild er selvfølgelig godt mod is, fordi det smelter is. Det giver dem, det er en af de der typer, der giver mening, synes jeg. Jeg tror faktisk også, at Earthquake er godt mod is. Jeg tror, Ground er godt mod is, faktisk. Oh ja. Undskyld, Glalile. Altså, det bliver lidt for meget. Det bliver vildt meget Groudon, der bare står her og tæsker. Men hvis han er god mod dem, så må jeg vælge ham. Hvad gør Bulk op? Fighting. Okay, det er sådan en eller anden buff igen. Det tror jeg ikke. Nej. Keyboard moves. Ja. Okay. Nej. Vi kører lige videre her. Okay. Er den vand? Det er den ikke, vel? Den kunne godt være vand. Det finder vi ud af i næste afsnit. Tusind tak, fordi I ser med. Vi er godt i gang med Elite Four. Som altid, efterlad et like, efterlad en kommentar. Og fortæl mig, om I kan lide den her serie. Følg mig på Instagram og alt sådan noget. Og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så gå tryk lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.